Virkelig et begreb, som jeg er blevet helt forelsket i, og det er personalismen inden for eksistentialismen. Og for at det ikke bliver for langhåret, så siger vi bare, at det her begreb, altså det hedder ånden. Og ånden, det er sådan, det er et menneskets iboende potentiale. Det er et hvert menneskes øvelse at opdage sig selv igennem livet. Så når vi bevæger os ud i forskellige situationer og perioder i livet, så vil vi kunne mærke på os selv, om føles det her rigtigt for mig. Er det noget, at der er i overensstemmelse med mine værdier, så ens ånd, jamen det er udtryk for, hvem er jeg? Hvad passer godt til min ånd? Altså. Og det er også det, man kan mærke, når man så er sammen med et menneske, hvor tingene glider, jamen så har man kemi. Og egentlig et godt selvværd handler om at have en god kemi med sig selv. Altså man er blevet bedste venner med sig selv. Og man har sin egen ryg, og man forholder sig til tilværelsen, også ud fra en indsigt i, hvordan virkeligheden ser ud. Altså, så det er ikke det der med at sige, jamen jeg er først lykkelig, når jeg har tjent til så meget. Altså det er sådan en typisk sådan, det er sådan en typisk selvtillidsmål at have, ikke? Hvor man tror, at så er jeg lykkelig. Når den først har den der det der hus, båden og manden og alt sådan noget, så bliver jeg glad. Men det handler det gode selvværd ikke om. Det handler altså om at kunne være, kunne løfte sig selv på den her sunde, selvhævdende måde. Så det handler om at kunne være i livet igennem op- og nedture, og stadig være tro over for sig selv. Og lytte til sin indre stemme, sin intuition. At kunne føre en venskabelig indre dialog med sig selv. At kunne acceptere, at livet er også smerte, så man er ikke bange for at gå ind i mørket. Altså man kan godt være med mørket, fordi det er også en del af livet. Så det er at ture og mærke hele sig, og stå ved sig i verden, kan man sige. Og det er jo stort. Ikke? Altså. Det er kæmpestort. Ja, men det er jo altså også det er der et meget godt bud på, hvad det gode selvværd er for en størrelse. Ikke? At det er okay at være mig, og det er godt nok at være mig, og det jeg gør er godt nok også, når det går helvede til. Ja, lige præcis. Ikke? Fordi det gør det jo også. Det gør det jo. Ja, det gør det for os alle sammen. Det går ikke kun godt hele tiden. Nej. Og der kan man jo godt, altså noget andet inden for det her begreb med ånden, det er også, at de betoner meget det her, altså de her eksistentialister med, altså at mennesket ikke blot er et middel eller et redskab til at opnå materialisme og status og sådan, ikke? Altså at vi er værdige, engagerede, relationelle mennesker, så de betoner også det her med, at vi ikke bare et individ, altså afskåret fra omverdenen. Vi føler også værd i kraft af det fællesskab, vi er en del af. Og du er for mig i sig selv et mål. Altså du er ikke mit middel til at nå noget andet. Du er i dig selv et mål for mig, ligesom jeg i mig selv også er et mål for dig. Altså så det bliver ikke det der med, vi skal videre til næste mål. Nej, det handler om at kunne være i livet på en rar måde, faktisk. Altså, det skal være rart at køre op ad bjerget sammen. Det handler ikke om, hvem der kommer først. Eller, altså, så materialismen i det hele taget også. Altså, det er jo også noget, der i den grad, når vi sådan kigger på Instagram og Facebook og så videre, så hvis vi kun kigger på det, hvor det skinner og ser godt ud og perfekt ud, så viser undersøgelser, at så har vi været med os selv efter. Så det har rigtig meget at sige også, hvordan forholder vi os til den kultur, vi er i. En kultur, der på mange måder er krævende.
Så hvis vi ikke lever op til de krav, der er, så kan vi hurtigt føle os forkert. Altså samfundets krav, arbejdsmarkedets krav, eller sådan, kravene fra ens familie. Altså. Skolens krav. Ja, lige præcis. Der er mange krav karakterkravene, ikke? Ja. Men vil du så sige, at altså, hvis man har materialistiske mål, er det så et udtryk for, at man ikke har et godt selvværd? Nej, bestemt ikke. Altså, okay. Det er jo ikke, fordi man ikke må have materialistiske mål. Nej, det er jo også det. Altså, alting er jo vidunderligt nuanceret i psykologien, ikke? Det er jo aldrig enten eller. Nej. Når man har et godt selvværd, eller... Altså, det er jo igen det der med, har man nogensinde statisk godt selvværd, men i hvert fald, at have et godt selvværd, jamen, så er det da skønt med noget materialisme også. Det er jo ikke fordi, at så er man... Altså, det er jo dejligt med flødeskum på kakaoen, ikke? Men det er bare, at når der så ikke er flødeskum på kakaoen... Så er det også godt nok. Eller hvis bare kun der er et stykke rugbrød, så er det jo sådan, det er. Men det gør ikke, at jeg så er et dårligere menneske, eller et svagt menneske, eller grim, eller et eller andet. Når der er nogle ekstra kilo på sidebenene og så videre, jamen så er det jo ikke, fordi jeg så ikke er noget værd i andres øjne, eller ikke er smuk nok. Det er der, altså fordi at det er mit væsen, der er smukt, altså, ikke? I virkeligheden. Så det var det, der var ånden, ikke? Altså, jo, det lige nøjagtigt. Ja. Ja, det er sgu da mit væsen, der er smukt. Ja. Ikke? Det er da det, der skinner igennem mine øjne, ikke? Ja. Og folk forandrer sig, altså på den måde i terapien, og altså, hvor de stråler lige pludselig, og det, altså... og lige pludselig ser man deres ånd, altså man ser deres væsen. Mm-hmm. Så det... Det er det hele går ud på, når man er terapeut, ikke? Det er at kunne hjælpe nogen med at bringe sig selv derhen. Men man er venlig over for sig selv. Man har overskuddet til at være venlig over for andre, altså at kunne rumme andre. Det kan man ikke altid heller. Og så har man også tilgivelsen over for sig selv, tålmodigheden med sig selv, når man er nede, ikke? Og så sige, altså lige nu kan jeg ikke en dyt, så lige nu skal jeg bare ligge her. Og det er sådan set min ret, og ikke på nogen hissig måde. Nej, men det er bare sådan, det er, altså. Og så kan man selvfølgelig, så dømmer man jo heller ikke andre, når de... Så man tager ejerskab også for sit eget følelsesliv. Og man kærer sig om sig selv, tager sine følelser alvorligt, ja, og er nysgerrig på sin egen behov, ja, ja. Og det er nogle af de ting, der jo også påfaldende nok er nøgleordene inden for mindfulness, altså den her tålmodighed. Tålmodighed og ikke bedømmelse og... Ja, accepten. Accepten af tingene er, som de er. Venlighed over for sig selv. Ja. Tålmodighed med mig selv. Når det er, jeg er i gang med et projekt, så skal det ikke presses igennem. Og jeg lader ikke andre presse mig igennem. Heller ikke, selvom de føles mere mægtigere end mig, eller et eller andet. Ikke? Så er det altså mit helbred og mig selv, der jo skal kunne være i processen. Jeg skal jo kunne se mig selv i øjnene i det, jeg laver, og så videre. Ja. Ja, der har vi så allerede et emne mere, ikke? Også alt det stress, der er. Ja, den arbejdsrelaterede stress. Eller det kan også være stress af skønhedsstress. Det kan være stress af rigtig meget stress af livet, ikke også? Jo. Altså, som også handler om, at vi føler det der pres, som så gør, at vi overhører også vores indre stemme. Ja. Den kan hurtigt og det er jo også, og det er måske det gode ved det der med selvværdet, ikke? At vi har jo alle sammen den indre stemme. Den er der. Den, der godt vil behandle mig ordentligt, er derinde. Den er der hos os alle sammen. Så den kan findes frem. Ja. Og det kan godt være, at man har brug for hjælp til det, men den er der. Ja. Og lige sådan netop det der med, når vi så er stresset presset, så er det altså rigtig svært at finde den. Så det er derfor altid, at afstressning er det første skridt, hvis vi skal arbejde med selvværd. Altså, det kan godt foregå samtidig, altså det gør det jo i og for sig også. Men det der med at kunne skabe ro først og fremmest til at mærke efter. Hvad siger den der indre stemme, ikke? Hvad siger min intuition, ja. Hvad er det, jeg overser? Hvad er det, jeg tilsidesætter hele tiden, ikke? Det er jo først der, vi får ro til at opdage det. Ellers er der bare stress og storm.
jamen altså, det var det fra mig i dag. Spændende. Ja, Og jo uudtømmeligt emne, ikke? Fuldstændig. Altså, ja, og jeg kunne blive ved. Og det skal ikke vare længere afsnittet i dag, så lad os afrunde den her. Men tusind tak, fordi I lyttede med, og vi glæder os til næste afsnit om jalousi. tak for nu. Ha' det godt. Hej. Det var Mindboxer for i dag. Tusind tak, fordi du lyttede med. Oplever du selv problemer, så er du meget velkommen til at skrive en mail til os på info@terapifyn.dk og booke en tid hos os, hos enten Vibeke eller jeg. Eller hvis du har gode idéer, kommentarer eller spørgsmål til os, så skriv til mindboxer@terapifyn.dk. Vi vil også sætte utrolig meget pris på, hvis du gider at rate os der, hvor du hører din podcast. Det hjælper andre med at finde os. Tak fordi du hører med.